Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil lige prøve at vise jer om lobenia. Hvordan I kan tage frø fra dem. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan de ser ud nu. Så I ved, hvad det er for nogen, vi snakker om. Og så er det også nemmere at vise, hvor frøene så sidder henne, når vi kommer dertil. I dag har vi den 30. juli 2018. Og jeg vil lige vise jer. Jeg har dem i blå, de får så mange farver. Men jeg har den i blå, så jeg kan vise jer der. Så jeg vender jer lige om. Jeg ses de lobelia, jeg har. Det ser sådan ud. Jeg synes, de er så søde, og så er de rimelig gode til at aflevere frø også. Frøene de sidder simpelthen herinde i, men de er simpelthen ikke modne endnu. Så det venter vi lige til, at de bliver, så I kan se, hvordan frø og det hele ser ud. Jeg tror ikke, der er nogen, nej, der er visnet ind, fordi de skal helst være... Ja, der er måske en enkelt her. Det skal helst ligne den her. Ude i stien med den her, så den er lidt vissen. Og du har faktisk ikke helt så ringen der, fordi der er faktisk frø i. Det er dem, der sidder der, og de sidder simpelthen inde i her. Jeg tror, I kan se det, der sidder nogen derinde lige nu. Men det er simpelthen lobeliafrøene, der sidder der. Så ja, når de er ved at være lidt brune hernede, I skal passe på, at de ikke bliver for brune, fordi så smider de dem simpelthen, så I ikke når at få dem ind. Og der er det med lobenia, de kan ikke tåle frost, så I skal vente med at så dem til foråret. Men det er lobeniafrø. Nu smider dem lige hernede igen, frøene. Sådan der. Fordi så tager jeg den der ind. Og så kan jeg have den til næste år. Men det var simpelthen lobenia. Så hvis I ellers har spørgsmål til lobenia, så kan I stille dem herunder. Eller også kan I gå ind på min hjemmeside, mettemau.dk. Der er jeg skrevet mere om lobenia inden. Så jeg håber, I kunne bruge det lille tips til at finde frø. Fordi jeg har også en her, så jeg tænkte lige, om det kan være, der var en af dem, der er dejlig med mariehønder. Det var lækkert. Dem skal vi derhenne for. Men indtil videre var der kun lige den der, jeg viste jer. Fordi igen, det er dem, der sidder der. Det er nede i den der. At frøene sidder nede i den der. Den grønne der. Og lige stand her. Det er ikke særlig nemt at vise, men det er i den der, at frøene er i. I det grønne af det der sidder frøene, som I lige skal vente på, bliver lidt brune, før I kan tage dem. Så sidder også en her. Kan I rigtig se den? Det er der frøene er, og der er masser af frø inde i. Men vent lige, til de bliver lidt brune, men jeg kommer lige tilbage. Jeg tror, det er nemmest. Så hej hej! Så er jeg lige tilbage her med lobenia, fordi jeg tænker, at det er vist tid til at tage frø nu, fordi de sidder her. Der skulle gerne sidde frø i dem her. Vi tager lige et par stykker af dem her. Jeg tager dem bare lige af med fingrene. Ja, det er måske ikke så smart, at jeg tager en her. Så sidder dem fyldt med frø herinde i. De er der. Jeg skal lige på at tage et par, men de er her. Det er dem der, vi er ude efter. Og inde i dem, der er der simpelthen frø i. Og de må faktisk godt være blevet lidt tørre, men de skal passe på, fordi at, de skulle helst ikke nå at smide dem alle sammen. Men hvis I simpelthen bare nuller dem her, så kommer der frø ud af dem. Og alle de små pletter der, det er simpelthen lobeniafrø. Så det gælder bare om at få dem samlet ind. De små, der sidder inde i de der. Og det gælder simpelthen om at få dem samlet ind, så I har dem til næste år. Og så lige gemme dem. Og lobenia, det er altså dem her. Og det er alle dem her. Tør nogen, der sidder. Sidder lige en mere her. Det er dem, der sidder her. De er nemme nok at genkende, så tænker jeg. Så tager jeg lige den der også. Så har vi en mere. Det var sådan, at de ser ud. Og så simpelthen bare lige nuller den her. Og så kommer der frø ud. Så det var simpelthen lobeniafrø. Nemme at plukke. Så ja, hvis I ellers har spørgsmål til lobenia, så kan I skrive dem herunder,
herunder, eller gå ind på min hjemmeside mettemaug.dk, der er skrevet meget mere om lobelia. Men jeg skal nok lige lægge et link hernede, for neden af siden her, hvor I kan gå ind og læse mere om lobelia. Ja. Der er ikke så meget andet at sige, end at I kan så dem til foråret. Og hvis I gemmer dem i en lille tepose eller noget i den stil, og lægger dem tørt, køligt og mørkt, så kan de sagtens komme igen til næste år. Så har I helt nye lobelia-planter. Så det synes jeg, der er kanon. Og det er de små der, der er frø. Og de sad i de der. Så ja, jeg synes bare, I skal komme i gang med at få plukket nogen ind. Så er der gratis frø. Kan I have det godt? Hej hej!